Kære forældrekollega i København og i Københavns omegn. Det du ser på billederne her, det er din skyld. Eller nej, det er selvfølgelig din teenagebørns skyld. Det er din skyld, fordi det er dig, der ikke har opdraget dem ordentligt til at rydde op efter sig. Selvfølgelig, undskyld. Det er selvfølgelig ikke dine børn, men det er alle de andre forældres børn, der ikke er ordentligt opdraget. 98 tons skrald samler de københavnske gardnere op. Altså 98 tons skrald om ugen. Og det er tid, de kunne bruge på at plante træer og lave fine bede. Men nej, de bruger deres tid på at samle skrald. Billederne det her nede fra Islands Brygge, som ligger lige ved siden af, hvor jeg bor. Man tænker, det er garanteret en lørdag morgen. Men nej. Det er en torsdag morgen. Efter en helt almindelig onsdag eftermiddag. En eftermiddag, hvor jeg i øvrigt kom forbi med Viola, min lille hund, og oplevede en spritstiv 15-16-årig kl. 17 stå og tyre Bacardi Breezer-flasker ned i brostenene, så vores københavnske gardner havde noget at lave torsdag morgen. Rigtig skønt med alle de glasgård, når man har en hund. Så kollegaforældre i København og omegn, sig til din teenager, altså fordi du smider selvfølgelig ikke selv skrald, at de eller selvfølgelig ikke dem, det er selvfølgelig ikke dem, men deres venner gerne må samle deres flasker og deres grillbakker og deres burgerpapir og deres cigaretskodder op og smide det i skraldespanden, så dine og mine skattekroner kan bruges på natur og hygge og smukke ting i stedet for affald. Og så spørg dem lige med det samme, om de ikke kan skrue en lille bit smule ned for musikken. Rigtig god dag. Musikken er i øvrigt et nummer, der hedder Hit the Red, som jeg indspillede sammen med nogle fyre for 35 år siden. Og mens det spiller lidt mere, og vi hører nogle soloer, så vil jeg prøve lige at vise nogle billeder af nogle af gode ting, som vores skattekroner kunne blive brugt på, nemlig lidt fin natur og lidt flotte bede. Rigtig god sommer.